Jeppe Vittrup, du har stort set hele kampen løbet i hælene på en landsholdsspiller. Ja. Hvad støvlemærke spiller han i? Han spiller i Nike. Kender du Valdemar Iften på forhånd? Nej, altså hele holdet snakker om ham, at han er, ja, det der med, at han landsholdsspiller for eksempel jo. Men nej, jeg har ikke sådan kendt ham eller set ham spille før. Så nej. Hvordan var det at få sådan en opgave med at skulle prøve på at holde deres farligste mand ud af kampen? Det var pisse hårdt at følge med ham. Han havde nogle driblinger, som jeg ikke lige var klar på jo. Men jeg synes nu, det gik meget godt. Og de andre havde jo også sådan sagt med dig, at man var god til alt det der. Så jeg var sådan lidt klar på det. Så du er tilfreds med din egen indsats? Det vil jeg sige, ja. Men du spiller normalt nede i centerforsvaret. Vil du helst spille dernede? Ja, det vil jeg normalt.